Jeg er rigtig glad, hvis jeg liker mig helt op på 9.000 like, så vil jeg også blive meget glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Så er den der. Perdona. Og det skal vi have med på film. Spiser din også. Ja. Ej, Louis!